Og velkommen til Woofly. I den her video vil jeg gerne give nogle svar på nogle af de spørgsmål, du måske kunne stå med, inden du vælger at bestille en prøvepakke hos os. Priserne hos Woofly er meget afhængige af din hunds behov. Når du indtaster oplysningerne ved bestilling af en prøvepakke, vil vi få oplysninger såsom race, alder, vægt, aktivitetsniveau med mere, som gør, at vi ved, hvilken foderblanding lige præcis din hund skal have. Alt efter, hvor meget den skal have at spise, og hvilken foderblanding vi sender afsted, vil prisen variere. For at bestille en prøvepakke, skal du gå ind på Woofly's hjemmeside på woofly.dk og trykke Gå til prøvepakke. Her vil du skulle indtaste en masse oplysninger om din hund. Det gør vi for, at vi ved, hvilken foderblanding, der passer til din hund, den korrekte daglige mængde, og sådan så vi ved, hvad det er, vi skal gøre for at opfylde din hunds behov. Inden på din brugerprofil har du blandt andet mulighed for at rette og springe leveringer over, men du kan også ændre oplysninger om din hund, hvis nu sådan noget som vægten skulle have ændret sig. Du kan også til enhver tid opsige medlemskabet, såfremt at din hund ikke kan lide det, eller der er andre forhold, der gør, at du ikke længere ønsker at modtage foder fra os. Såfremt din hund foretrækker foder, der enten er uden gluten, eller som er kornfrit, eller måske med korn, så skal du vide, at vi altid kan opfylde jeres ønsker og behov med hensyn til dette. Du kan altid skrive eller ringe til os, hvis du har yderligere spørgsmål til, hvad der er bedst til din hund. I vores kundeservice sidder vi som et lille, men højt engageret team, og vil altid gerne hjælpe dig med at besvare eventuelle spørgsmål, du måtte have. Vi håber selvfølgelig, at du vil tage kontakt til os. Vi kan blandt andet hjælpe med at rykke leveringer eller opsige medlemskaber, hvis det skulle være det. Vi kan også altid sætte dig i kontakt med en af vores dygtige fodereksperter, som vil hjælpe med eventuel kræsenhed, vægttab, hårtab, allergier eller andre udfordringer, som I måtte have, der er foderrelateret. Så frem du skulle have spørgsmål, som ikke er blevet besvaret i den her video, er du mere end velkommen til at kontakte os enten på telefon eller på mail. Tusind tak, fordi I ville se med på den her video. Jeg håber, I får en rigtig dejlig dag. Hvis du gerne vil se mere til Woofly-familien, så husk, at du altid kan abonnere på vores YouTube-kanal her. Eller også kan du se flere fede videoer lige hernede. I må gerne subscribe her.